Morten, I har med en komplet trup nu med tilførelsen af David og Brandon. Hvad var jeres tanker bag at hente de to ind? Jamen først og fremmest i Davids tilfælde, så var det en mulighed, der opstod. Jeg har egentlig kigget lidt Davids vej, både i sommer og året før, og der har han været andre steder. Men nu opstod muligheden, og jeg er helt sikker på, at vi får en spiller ind, der kan gøre en stor forskel for os. Han er en superspændende spiller. I Brandons tilfælde, der har det jo været, vi har jo hele tiden været på udkig efter den 8. udlænding. Og vi har været sådan lidt frem og tilbage på, skulle man gå med en back, skulle man gå med en forward. Men det vi endte på er, at vi vil tilføre så stort talent som muligt til truppen. Markedet er ikke super spændende i øjeblikket generelt set. Det er svært at få kvalitetsspillere på nuværende tidspunkt. Og da muligheden med Brandon opstod, der var det for mig helt oplagt, at vi skulle gøre noget ved det. Han er vil være en regulær topspiller i ligaen, og det ser jeg meget frem til. Det man kan sige, det er, at kigger man det sådan lidt i sæsonens kontekst, så har vi jo over en bred kamp ikke helt fået den offensiv, som vi havde håbet på. Det har jo til en vis del været skyldte skader. Vi har jo konsekvent manglet dygtige forwards med Niklas Hart som den mest markante, der har været ude i længst tid. Og derfor så har vi ligesom kommet dertil, at vi vil gerne tilføre noget mere offensiv punch til holdet. Har det også ligget lidt i kortene, når man har haft en Daniel Madsen, når man har en Pison, der kan gå ned og tage den her bakke i tilfælde, at man skulle få flere skader. Forhåbentlig så får man nogle flere tilbage her og inden så længe. Men har det været med i overvejelser? Det er helt klart, at en spiller som André, som jo har spillet bakke noget af sidste sæson, og som også har spillet bakke, den taget en stor tørn som bakke i år. Jeg kender jo André fra langt tilbage og ved, hvor dedikeret en holdspiller han er, og det har selvfølgelig spillet meget ind, at især André kan tage en bak mere eller mindre permanent. Nu har vi lidt længere udsigter på Mathias Rønbjerg, men Sebastian Berghold er snart tilbage, og derudover så har William Bak gjort det rigtig godt, og kommet også rigtig godt tilbage fra VM, så jeg er egentlig ganske fortrøstningsfuld med baksiden, og det er klart, at når man har folk, der kan dække ind, så gør det selvfølgelig beslutningen lidt nemmere. En af de ting, som der måske har undret nogen, er måske, at det her sidste importkort først kommer nu, efter den situation, holdet har stået i længere tid. Men har det også været årsagen, eller en direkte kvæg af, at markedet har været, som det har været? Ja, så man kan sige, at der er jo ingen tvivl om, at sæsonen indtil nu er jo ikke gået, som vi havde håbet på. Og det er, hvad det er. Og til alt held, så er guldhjelmen jo ikke uddelt endnu, og det er jo dem, det hele det handler om. Vi har ligesom, kan man sige, siden vi tilførte Donat tilbage i efteråret, som gav os en rigtig god saltvandsindsprøjtning, og han har gjort det rigtig fint for os, det er vi rigtig glade for, så har vi ligesom prøvet at trække den så længe som muligt, for dels for at se, hvad muligheder der opstod, men også for at give holdet derinde noget kontinuitet i forhold til at kunne få vendt om på det her. Og vi er jo begyndt at se pilen pege en lille smule i den rigtige retning, så jeg er meget glad for, at vi har tilført en topspiller som Brandon, og jeg tror, at det kan give os det sidste spids i forhold til at kunne gå rigtig langt i år. Det må også have sat mange grå hår i ansigtet på jer med alle de skader, der har været. Jeg tror, jeg talte op her for ikke så længe siden, at det var 91 skadedage, man har haft. Jeg mindes ikke, det har været så slemt før. Jeg tænker, at du har fået et par grå hår ekstra. Ja, jeg ved ikke. Det er lidt her i panden måske endnu, jeg ved det ikke. Men der er ingen tvivl om, at det er sådan i hockey, ligesom i livet på mange måder, at det går op og ned. Og sidste år, der havde vi måske nogle marginaler med os på en masse områder, og i år har vi måske ikke lige haft marginalerne med os. Vi har haft mange spillere, der har været skadet. Det er klart, det har været tungt for os, og mange Niklas Hart hele året. Det er tungt for os, Mathias Rønbjerg har været ude lang tid. Det er tungt for os, Sebastian Bergholt har været ude lang tid. Mathias Persson missede en stor del af opstarten. Henrik Hetta missede en stor del af opstarten. Men jeg har det også sådan lidt, at det kan vi ikke blive ved med at ævle om. Til alt held, der er guldhjelmen ikke delt ud endnu, og vi kommer, hvad skal jeg sige, vi kommer ind i slutspillet i en anden position i år, end vi har gjort de tidligere år, hvor vi er blevet mester, hvor vi er kommet ind som vinder af grundspillet. I år kommer vi mere fra baghjul. Det ændrer ikke på, at målsætningen er den samme. Det er jo sådan i Rungsted, og de forventninger har vi jo selv bygget op, at der er store forventninger til os, og det er der også til holdet i år. Og det er en kollektiv opgave at få det til at klikke nu her, gående frem mod slutspillet, og ikke mindst i slutspillet. Vi krydser i hvert fald fingre for, at det går i den rigtige retning. Tak skal du have. Velbekomme.